Hej. Jeg er virkelig bange. Jeg kan mærke det indeni. Jeg kan mærke, at jeg er sådan helt... sådan ligesom en lille fugleunge. Jeg har lige haft sådan en fantastisk snak med en kollega. Og lige om lidt, så vil jeg fortælle jer, hvad jeg er bange for. Som I sikkert har set, så er nogle af mine videoer, en del af de videoer, jeg laver, når jeg laver Mettes hjørner, der interviewer jeg mennesker, som siger deres mening på de sociale medier. Som er provokerende, som er højrystede, som er meningsdannere, som analyserer situationer og kommer ud over rampen med det, de har at sige. Som siger et eller andet sjovt, eller har en anderledes vinkel på en nyhed. Og grunden til, at jeg interviewer dem, det er jo faktisk fordi, at der er noget ved dem, som fascinerer mig. Jeg har jo valgt dem, fordi der er noget i mig, som synes, de er spændende. Og det er det, fordi jeg har faktisk lidt svært ved at komme ud over rampen selv. Det kommer måske virkelig bag på dig. Men det er sådan, det er. Hvis jeg skal sige noget, som skal komme ud offentligt, så skal jeg lyde klog. Jeg skal forberede mig, og jeg skal gøre mig klar, og jeg skal sige noget, som er vedkommende, og jeg skal sige det på en måde, så jeg ved, at du, seeren, rent faktisk kan bruge det til noget. Jeg kan ikke bare lave en video, hvor jeg siger, hør nu her, Kælder, i stedet for at blive angriber på banen, så skal du koncentrere dig om at score. Og sådan... ligesom, hvad skal man kalde det, lave sådan en blurb. Mit, det skal være velforberedt og gennemtænkt. Så nu laver jeg den her video, fordi jeg vil faktisk gerne lidt ud over det der. Jeg vil gerne ud over det der med altid at skulle tænke så meget over, hvordan det skal se ud og hvordan det skal virke. Fordi i virkeligheden, så er det jo der, det lave selvværd kommer ind. Jeg har lavet selvværd, og det er der sådan set ikke noget galt i. Det er vi 80% af danskerne, der har set. Nu bliver jeg klog igen. Åh, fuck. Det jeg plejer at sige, det er, at vi må gerne lave selvværd. Det skal bare ikke styre os. Og der er rigtig mange områder i mit liv, hvor selvværdet ikke længere styrer mig. Det lave selvværd ikke længere styrer mig. Men der er lige det her, måske også et par andre områder, hvor det lave selvværd, det får lov til at styre mig. Og nu kan jeg jo ikke undskylde det med. Jeg kan jo ikke give min far skylden. Det kan jeg ikke. Når vi er voksne, så kan vi give vores forældre skylden. Vi må selv tage ansvar for, at det er, som det er. Og så må vi gøre noget ved det, hvis vi synes, vi kan. Men vi kan i hvert fald forklare det med vores forældre. Min far, når han åbnede munden, især når han har fået noget at drikke, så var han skidehamrende krænkende. Der kom simpelthen det grimmeste ud af munden på ham. Og det jeg oplever, det er, at hvis jeg bare slukker for mit indre filter, hvis jeg slukker for mit indre filter, så kommer der også noget krænkende ud. Så siger jeg et eller andet med pik og kusse, og jeg tænker, what? Hvor kom det fra? Shit! og det har jeg slet ikke lyst til. Jeg har ikke lyst til at være hende, som siger et eller andet krænkende eller stødende. Jeg vil gerne sige min mening, men jeg vil sige den forfinet og klogt. Jeg vil sige den på en måde, så folk tænker, ej, hvor er hun dog velformulerende. Og det er i virkeligheden det, jeg er bange for. Det er, at jeg er optaget af, hvordan I ser mig derude. Og det er jo noget fis. Det er jo noget fis, fordi lige præcis her har vi jo noget omkring det her med det. Med det lave selvværd. At vi skal lade være med at være optaget af, hvad andre tænker om os. Vi skal bare være os selv. Og jeg tænker, når nu jeg sidder her og ikke rigtig tør at komme ud over rampen, og jeg tør ikke at sige et eller andet frækt eller provokerende eller sjovt, at så hæmmer jeg mig selv. Der var en gang, hvor jeg blev hæmmet af ham, I ved nok. Men nu er det mig, der hæmmer mig. Nu er det mig, der holder mig nede. Nu er det mig, der holder mig tilbage. Det er mig, der fortæller mig, du skal ikke sige noget højt. Du skal ikke bare komme ud over rampen, fordi så kommer du til at sige pik. Og det er der ikke nogen, der gider høre på, og du gider heller ikke selv være sådan en, der siger sådan noget groft noget. Og det er jo rigtigt nok.
Men problemet er bare, og nu kommer der en virkelig vigtig pointe, så jeg vil godt lige være en lille smule klog, og så kan du måske bruge det til noget. At problemet er, at hvis jeg hele tiden holder mig selv tilbage, og når jeg så endelig kommer ud over rampen, så bliver det sådan noget urgejl, ikke? Lort, mundlort. Så får jeg aldrig øvet mig i at komme til at være der, hvor jeg rent faktisk gerne vil være. Så bliver det altid enten sådan noget, der er enormt pænt, eller overhovedet ikke pænt. Og det er lidt ærgerligt. Så derfor så er vi nødt til, hvis vi har det, hvis du har det, ligesom jeg har det, og sådan holder dig selv lidt tilbage, og ikke rigtig tør sige din mening, eller forsøge dig med en holdning, eller en sjov vinkel på tingene, så kommer vi aldrig videre. Vi er nødt til at komme ud og øve os, og vi er nødt til at sige pik ind imellem, for overhovedet at komme frem til at ligge på det der dejlige niveau, hvor vi selv synes, det var fandme godt sagt. Nej, hvor var jeg sjov der. Det var skide dejligt at få så sagt højt. Det var en rigtig godt bud på en vinkel på den her historie. Så vi er simpelthen nødt til det. Vi er nødt til at komme ud og sige pik ind imellem, for at kunne komme til at ligge på det der niveau, hvor vi kan tale lige fra hjertet og tale autentisk. Se, Ulrik, jeg ved ikke, om du har set det interview med Ulrik Søgaard, men han taler om autenticitet. Og jeg vil rigtig gerne være autentisk. Jeg vil gerne være et af de mest autentiske mennesker i hele verden. Jeg vil gerne være sådan en, der kan tale om alt, hvad der foregår inde i mig. Og når jeg skal det, så er jeg jo nødt til at komme ud over rampen. Jeg er nødt til at være her og sige pik og øve mig i det, så jeg kan lade være med at sige pik, så jeg kan lade være med at føle mig krænkende. Hold kæft, jeg får sagt pik mange gange på den her video. Men vi er nødt til at øve os. Vi er nødt til at øve os, fordi hvis ikke jeg kender de to ender af spektret, hvis jeg ikke kender hende, som ikke tør sige noget af frygt for at blive krænkende, og jeg ikke kender hende, som siger pik og bliver krænkende, så kan jeg ikke finde ud af, hvornår jeg kommer til at ligge der i midten, hvor der er rigtig rart at være. Giver det mening? Kom med en kommentar. Stik mig en kommentar. Sig noget. Okay? Hej!